Velkommen til campingbilisten i Aarhus. Jeg vil gerne lige lave en hurtig præsentation af vores nye Adria Adora-serie her i 2021. Vi starter her med en Adora 522 UP model 2021. Vi har fået et helt nyt udvendigt design, helt nyt lygtekonsol og lys og refleks her under konsollen. Vi har fået nye stafferinger her på siden, her hvor vores røde, eller Adrias kendte røde, går igennem på alle Adora-serien. Vi har fået nye alufælge. Vi har fået en rigtig dejlig, stor, bred dør med rude i døren. Ny skraldespand i døren. Så er vi kommet herhen i fronten, hvor vi har fået en helt ny front her med nogle vindafvisere på og helt nyt system her over ruden, og vi har fået en helt ny gaskasse med stålbund, reservehjulsholder. Det var sådan lige den hurtige udvendig gennemgang. Nu synes jeg, at vi skal gå en tur ind i vognen og se nyhederne der. Så er vi kommet indenfor. Hvis vi lige starter herude i badeværelset. En af de nyheder, der er kommet i år, det er afløbet. Måden vandet går fra håndvasken. Det har været lidt et problem i de tidligere Adora. Det system er lavet helt om nu, så det skulle være blevet forbedret rigtig godt. Så har vi fået ny sengegavl. Vi har fået nye farver, vi har fået nye lamper, låger, vi har fået noget aflæggerplads her i form af noget flytbart materiale. Vi har fået en anden form for lukkesystem her hen i sengeafdelingen. Og som sagt, nye farver, ny tv-holder. Så her ved skufferne i køkkenafdelingen, dem har vi fået todelt. Der havde vi lidt problemer med de gamle, at de kunne tage knap så mange kilo, fordi det var en stor skuff. Det skulle gerne være blevet forbedret. Vi har fået en ny køkkenbordplade. Vi har fået nye farver herhen i køkkenet også. Vi har fået et nyt hønnestof. Og en anden måde, som sidegruppen lige har lavet på her, nye gardiner. Vi har fået et nyt højtalersystem. Vi har stadigvæk Bluetooth, som vi kender, men vi har fået højtalerne bygget ind, skjult ind i vægene. Og vi ellers er den jo født med det udstyr, som vi kender med Adora, men har selvfølgelig fået en masse nye forbedringer og små ting. Igen herhen nogle nye lamper her over sædegruppen. Her har vi så været i 522 UP, så kom til campingbilisten og se de helt nye Adora her i Aarhus. Vi har allerede på nuværende tidspunkt fået en del af de nye modeller hjem med forskellige grundrisse.